momencie opion. Ja, så er det guld, mand. Åh nej, jeg har brugt alle bomberne. Fuck, jeg er en spæd. Om vi har vand her, jo. Åh ja. Bare løb herover. Åh oh, nej! Ja, jo, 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 herovre. Vi tænkte det hele sammen, bro. Skud den, Vøllet! Jeg kan det! I en ebbe af bussen. Det gjorde det.